Vi er i Tønder Festival rigtig glade for samarbejdet med Tønder Kommune. De er en stor hjælp på mange forskellige måder. Udover den store, meget flotte økonomiske støtte, de yder til festivalen hvert år, så vi sikrer os, at vi fortsat kan udvikle festivalen, så hjælper de også en hel masse i opbygningsarbejdet her på festivalpladsen. De stiller materiel til rådighed, og de hjælper os med at bygge op, og de deltager faktisk også i det fællesskab, som der er hernede blandt de frivillige, mens vi bygger op. Så vi er rigtig glade for at samarbejde med Tønder Kommune, og de er en rigtig god støtte for os. I Tønder Kommune, der bakker vi op om Tønder Festival. Vi vil meget gerne være med til at hjælpe Tønder Festivalen alt det, vi kan. For os der er Tønder Festivalen meget vigtig. Den er virkelig et fyrtårn for Tønder Kommune. Den er noget, vi kan være stolte af alle sammen. Derfor er det også vigtigt, at vi som kommune er inde og bakke op om Tønder Festivalen. Tønder Festivalen er noget, man snakker om i hele landet, ja i hele verden. Den er virkelig et brand for Tønder Kommune, og den er med til at sætte Tønder Kommune på verdenskortet. Så for mig er det helt naturligt, at vi som kommune også er en del af det. Både fordi vi er stolte af det, men også fordi det er vigtigt for Tønder Kommune, at vi har en festival, som er det fyrtårn, som den er, men som også kan udvikle sig i fremtiden. Så vi vil meget gerne være med til at bakke op om Tønder Festival.